Når jeg er til fodbold, ikke også? Jeg kan ikke spille fodbold, når jeg har spist. Altså så er det fyr. Er det stemningsrapport? Ja, vi kan godt lige lave en stemningsrapport. Okay. Kussen han har fandme eller fisse. Og og Uffe han har scoret Schweiz dame. Og bum! Hvor det lugter. Til dem, der ikke lige er klar over det, så kan vi jo fortælle, at vi er på vores hotel, Grand Casino, et eller andet halløj. Det er så fredag nu, den 27. Klokken er 5:30 om morgenen, kan vi vel godt kalde det. Jens sidder og knasker en pose chips. Hvis man siger det godt. Vi ligger og hygger herinde på vores hotelværelse. Der er jo en grund til, at det er 60-stjernen. Det er fordi, det hele er ved at falde fra hinanden. Jeg vil sige én ting. Kæft man, vi har ikke for meget søvn. Søren? Jeg har fucking søvn. Hvordan er stemningen, drenge? Stemningen den er faktisk i top dollar, synes jeg. Ja, jeg synes faktisk, at vi har fået utrolig meget ud af det, når man tænker på, hvor meget søvn vi har fået. Ja. Og hvor meget vi har drukket det egentlig. Og mig og Søren skal ud og løbe i morgen. Det bliver godt. Det er godt, Søren. Yes. Vi løber minimum 5 kilometer. Sammen med Jenne. 5 kilometer? Nå. Kan I sige farvel til stemningsrapporten? Hej hej. Vi ses i morgen. 5 kilometer. Hej. Nej, det er måske lige at sætte en tand for meget. Ja, den er god der. Kom så. Hvornår begynder du? Ja, vi er i gang. Hej. Jeg hedder Lars. 37 år. Smed. Så er du landmand. Jeg kan ikke lige gå lange ture på stranden. Henrik, hvor er vi henne? Hvor er vi henne? Det hedder Lars. Okay, Lars, hvor er vi henne? I Kjellerup. Er der kæmpe pool i Kjellerup? Ja. Min bagøj, hvor er det godt. Den er bygget for stort penge, ikke? Jeg har kontakter. Jeg har kontakter til det hele. Hvad mangler det? Henrik, vi er sgu da på hotellet. Poolen. Dronning i starten. Er der godt vejr? Ja, det er der. Ja, det er det, du. Det tøser man er jo rundt med det regn. Er vi på toppen i dag, Søren? Jeg er faktisk meget på toppen. Hvorfor er vi det? Fordi at vi har været ude at løbe i morges. Præcis. 3 kilometer på 17 minutter. Ja, det er fandme godt gået. Når man tænker på, at vi har røget smøger og drukket bajer. Og Vi er tykke danskere. Vi er tykke danskere, ja. Og der var man jo draget, der er ikke nogen i år. Hvad siger du, Nicky? Har vi været heldige med ham? Hej. Han er fra Kjellerup. Hvad kan du sige? Der er Jenne. Prøv lige tjekke den der sixpack der. Hvor satan, han er så hakket, det er helt sindssygt. Og UFO. Jeg vil til videre. Jeg vil til at hente nogle bajer. Bajer? Så kører vi. Ja, stemningsrapport nummer mange, som vores kære guide Andreas han siger. Fredag aften, vi sidder på La Pampa, som er Spaniens bedste restaurant. Sådan, med forbehold. Gode restriktioner foretages på. Den der. Det kan anbefales til alle, der gider gymnast. Har vi Mogens er også med på restauranten i dag? Har Mogens fundet det, ikke? Mogens, han skal have noget, ikke? Vi er simpelthen ude i en menu nummer 3, som består af en dejlig tomatsuppe, og så til hovedretten er der pomfritter og en flankestig, og så selvfølgelig med pebersovs til. Hvad sagde du lige? Nej, du siger det ikke rigtigt. Og så skal vi på en rigtig hyggelig surfbar, som hedder Surf. Sjovt nok. Det bliver hyggeligt. Var det det? Det ved jeg ikke. Vil I tilføje noget? Det er rigtigt. Mig, hun blev helt sur. Det er jo sagt. Bare fordi den skulle mellem Astrids patter. Ja. I stedet for at være med mig. Ja. Så blev det... Astrid er hele guiden. Ja. Det er en ny model. Ja. Sød pige. Fra Djursland af. Ja. Sammen med om, som er børneguide. Og skiguide. Sødler hende skal til at have børn sammen. Ja. Så har hun helt styr på, hvordan der ledes. Så det er muligt, så skidt som hensødler. Aftens vedmål eller udfordring, den går faktisk ud på, at Sødler, han skal snave med en pige i aften. Og det gjorde han i går. Nej.
Målgaard skal udpege det. Men Sønderland synes, det er unfair. Fordi at, de kan jo ikke. Så det er unfair, at gennem udpege, han ikke kan. Og der igen ligger ordet udfordrende overhovedet ikke. Og igen, der kommer nok på Henrik, ved du, hvordan man definerer en udfordring? Hvis du slår den i den danske... Prøv at smage på Mogens, han smager peber. Hej. Hvad er stemningen, Martin? Ja, Martin, ja. Det er faktisk 2-0 til maven. Kom med ordet. Stemningsrapport nummer mange. Det der Martin Mugger for Fredag aften, mig og Henrik er på vej til Colossus sammen med de andre drenge og de to nydelige damer, vi har mødt. Kom med navne. Christine og Anne. Og Anne. Alder. Vi skal bruge en alder. De gamle. Gammel rejse. Nå ja, det er gamle rejse. I har jeres eget firma, det er rigtigt. Hvordan er stemningen? Den er super god. Ung rejs. Ung rejse. Dyr rejse. Dyr rejse. Billig rejse. Med gamle mennesker. Samme vare. Kig. Samme vare. Samme man får. Ja, man får det samme. Altså, I er her, og vi er her. Ja. Og I har sparet penge, det har vi ikke. Martin, var det slut på stemningsrapporten? Eller vi sparer også penge. Eller er du Niklas Rødbud i aften? Vi er Uffe med i byen. Mokai-kongen. Ja, vi er rige, og vi bowler. Niklas Rødbud, er du rig? Ja. Og du bowler? Andreas, hvor er vi henad? Lige nu er vi på Skal vi starte med stemningsrapport? stemningsrapport nummer mange gange. Lige nu er vi på Colossus. Jeg drikker vand i dag. Colossus. Drikker vi vand i dag? Jeg har, Mokai. jeg har nødtelefoner, så Du er nødt til at være en mercy. Du skal være der, hvis der sker noget. Men, jeg skal være der, hvis der er en bil, der får taget forkerte billetter på eller sådan noget. eller hun måske har taget sin møde om eller andet. Ja, det er præcis. Det kan også godt ske. Ja, det kan det. Men hvad så? Hvordan er stemningen? Jamen, det er fint ud her. Der er fint med mennesker. Vi er godt humør. Det er rigtig godt humør. Hvordan var stemningen til UV Party? Det var fucking fedt. Ja, Vi smadrer Rockefeller. altså vi er jo nødt til at få rabat, før vi køber noget jo. Det ved du godt. Sådan er vi jo, det ved du. Ja, men Kan vi lave noget rabat i morgen på Crazy Night? muligvis. Vi er jo seks fyre, der går helt amok. Du kender os jo. Efterhånden. Vi går helt amok. Køber mokajer. Og bajer. Og drinks. I dag der gik vi på surfbaren. Og drak... Hey, skal I være med i vores stemningsrapport? Stemningsrapport nummer mange. Nu kommer der damer, der har været til UB Party. Stemningsrapport. Stemningsrapport nummer mange. Hvad er stemningen? Hvad er stemningen? Hvad er dit navn? Hvor kommer du fra? Hun er Anne-Sophie, kommer fra Aarhus. Ja. Jo, jeg gør. Okay, så går vi videre. Stemningsrapport. Stemningen er helt vildt god. Jeg mangler et navn. Mathilde. Du kommer op fra Aarhus. Og rosinen i pølsen. Man gemmer altid det bedste til sidst. Nana. Hvad er dit navn? Nana. Hvor kommer du fra? Fed. Hvad er stemningen? Den er god. Den er sindssygt god. Bor I på samme hotel som os? Casino. Casino Royale. Casino Royale. Fucking Royale. Har I set os køre på løbehjul? Ja, jeg har set jer køre. Ja! Stemningsrapport nummer mange. Ja! All the Germans are home. All the Germans. Hej, jeg hedder Ida, og jeg er så sej. Har du scoret? Om jeg gør, mand. Jeg håber ikke, folk du har en kæreste derhjemme, for det kommer på Facebook. Der har jeg kraftigt ikke nogen kæreste, og hvis jeg havde så... Det sjoveste ved det hele i går. Jeg spurgte en pige i går. Får du scoret? Nej, jeg vil hellere have en bil. Ej, nå.
Hey, vi filmer dit ene øje. Vi filmer dit ene øje. Hvad siger du? Vi filmer dit ene øje. Åbn det. Martin. Kom med. Hvad er den? Statusrapporten. Det er en special statusrapport. Problemet er, at vi ligesom i går på en eller anden måde har formået at glemme Henrik Schüttler. Hvor er Henrik? Jeg glemte Henrik, drenge. Finn Holger. Jeg glemte Henrik. Nej, det er Finn Henrik. Hvor fanden er Henrik? Men jeg er i min bedste overbevisning om, at Henrik han står inde på dansegulvet sammen med en eller anden sød ungrejspige og står... Han er sgu da sammen, hvad er det ham, der hedder for Silkeborg? Udus. Henrik er sgu da sammen med Udus. Du så i hvert fald sidst. Hey, de der to, der de snaver. Ulækkert. Nu, vi er dem fra Danmark. Jeg har taget på bryster. Nej, ja, de boss ser det her for helvede. Det er for sjov. Hun ved det godt, for du er meget behåret. Hey. Dame, Hvad var du er med i stemningsrapporten. Okay. Hvad er stemningen? Stemningen er i top. Hvad? Stemningen er i top. Hvad er stemningen? Nej, han svarer. Hvad er stemningen, mester? Vi skal lige bruge et navn. Esben. Esben. Hvor er Esben fra? København. Ej, ikke flere københavnere. Hey, der er næsten slåskamp derovre, mand. Jeg går kan ikke også se noget. Han har det samme, den samme tatovering som hende der. Du skal overhovedet ikke filme med vores Hvis du filmer en, så smadrer den til bare. Jeg holder den bare sådan her. Hvorfor skal jeg nu have skylden? Ej, du er altså lidt vej. Ja, jeg lov. Lad mig være. Fordi jeg ved, at du er med at tænke på dem, og jeg er så fucking Hold kæft. Ej, jeg kan ikke komme over, I kender Frank. Seriøst, det er fucking sjovt. Ja, kom med, det er sjovt. Alle kom. Ja, hvor kan du sove? Jeg spiller fodbold med Frank Alberti. Jeg synes, han er sød. Jeg gider bare ikke. Jeg ved ikke, hvor du mødte med. Der er ved at være over. Jeg synes, han er den sødeste lige. Skal jeg tage noget vand? Her er jeg skåret. Tak. Ej, jeg troede, det var nøglen. Og jeg får ikke godt spise en banan. Henrik, det er et tilbud. Ej, puha. Ja. Puha. Ja, det er stort. Ja. Er I virkelig synes om mere? Jamen, lige have lavet det. Det bliver her, indtil vi får nøglen. Okay, får det. Har I fået mig? Hun har fundet dig. Ja. Så meget. Jeg siger det bare, Henrik. Så værsgo. Tak. Henrik Schüttler, han er bare det hele værd. Han er fuld. Ej, er det fin rapport? Ja, kom så nu. Ja, er du klar? 2 sekunder mere. Jeg skal lige have bits på sådan. Klar nu. Hej, det er stuerne. Jeg hedder Ida Wimper, og jeg er 18 år, og vi har det bare for vildt. Okay, jeg går den. Jeg kan simpelthen ikke lave den anden gang træk. Det var bare så god start. Jeg kan bare ikke nå. Ja, det var helt kanon, det der. Ja, det var helt kanon. Det er faktisk godt, mange tak. Jeg har sådan så varmt. Det er bare, ja. Så kan du længere. Skal vi ikke? Er du presset? Hvad sagde jeg? Jeg hørte det. Man skal ikke forstå, hvad han siger. Jo, nu går jeg ind og putter, vi ses. Skal vi ikke også gå ind og sove? Jeg skal sgu ikke sove. Jeg sidder og kigger på det her kort. Du kunne godt spise en Gider du godt at lægge den til? Jeg er klar. Jeg har 2 sekunder, jeg skal lige tage til løb. Kirsten Skala. Nej, jeg gider ikke at filme, så gider jeg. Det gør jeg ikke. Ej, nu stopper de der film. Det var bare som sådan en hængst og Jeg synes faktisk ikke engang, det er sjovt. Det er pissirriterende. Nej, det er nemlig ikke sjovt. Prøv lige seriøst. Jeg tror, du skal blive filmmand i dit næste. Nej, fandme nej. Du får altså ikke job nede på Radio 1, det er godt glemme det der. Ej, det vil Andreas så gerne have. Vores guide. Nej, jeg gider ikke det der, helt seriøst. Det mener jeg. Smil lige til hjælp, eller til... Smil til kameraet. Lad det. Så lad ham bare smække og smil. Er du svedig? Er de gået nu?
Har de taget vores ting? Nej. De har tømt hele biksen. Det er sådan en ting, jeg godt kan blive nervøs for. Hvis du mister noget hernede, du får et andet. Det er rart at holde hånd med dem, man elsker. Undtagen, hvis dem, man elsker, er en krabbe. Mukker! Dømningsrapport! Hey, Chewie! Dømningsrapport! Uffe, hvor han var af? Det er nok der. Nu laver vi ikke stemmes. Nu er dømningsrapporten er død. Jeg siger det til min telefon. Jeg siger det. Død! What? Chok. Nej. Stemningsrapport Anna Lorette de Mar 2012 er hermed afsluttet. Niklas Webhus. Så bliver det for. Se når vi kommer hjem i nat. Der var jeg for. Der bliver det fucking sindssygt her på Hotel 252. Jeg tror det der kommer til at ske, det er at Uffe han kommer til at brække sig. Det er min enplan. Sjøtler han skal fisse. Det er nummer 2. Og hvad skal jeg? Danse. Følg. Ej, for det er sgu et højt plan, men det kan vi godt gå efter. Og den er fandme høj skud efter. Var det stemningsrapport nu, eller hvad? Hør du bare. Hvordan stemningen er? Jeg tror, at stemningen er så fed. Hvorfor? Prøv lige filme rundt omkring. Vink til vores stemningsrapport. Du skal også vinke. Vi er nødt til at vinke alle sammen. Så har vi kigget, hvordan er stemningen så? Mig og Anna, vi sidder her alene. Det er Anna. Anna, det gemmer vi lige. Jeg kan godt lide at være her. Hvad siger Jens? Jeg siger... Så sidste linje. Skål! Det var der fandme ikke nogen, der hørte med. Nu kører vi. Kom. Nej, men jeg tror, det er bedre på Sjælland end Jylland. Hvordan er stemningen? Vi er alle sammen lige, men nu begynder at høre om et eller andet. Er det bedst for en tid, eller hvad, piger? Er det nu, vi skal til det frem? Nej, så! Nu våger jeg med. Nej, jeg vil ikke være med. Jeg vil sige... Hvad har I at sige til jeres forsvar dernede? Ja. Brøndby, det er bedre. Vi går snart på Colossus, og vi drikker Næste år, der kan I jo glæde jer til, at I skal spille med Blåsbus, så det vil De er venner med Niklas Masbus. De er rige, de bowler. Ja, det er ham. Vi kender Brian Mørkbord, Hvad siger I til Sjællander? Stik mig den der, jeg skal lige sige. Nej, kom, nej. Jeg er ikke. Kommer lige her. Altså, hun er virkelig diva i dag. Hallo! Og jeg kunne godt spise. Lav din shine der med håret. Ja, vi har hørt det. Jeg skal have en whopper. Lav din shine. Ja, så. Skal der gerne en whopper? Vi går lige over for en I må gerne love vores kort for 10%. Tak for det, fanden. Ja, der er vi derovre. Olav! Hvad er stemningen? Olav, hvor kan vi udføre hende? Hvad siger Ida? Fucking bedre. Ida, hun laver lige lidt den der. Det gør jeg så bare overhovedet ikke lige. Tak. Jeg skal sige noget til. Jeg gør det i aften. Nej, jeg gider det ikke mere. Fuck er dit problem? Hvad siger vi derovre? Hvad siger jeg? Hvad siger Nej. Kan du se det her? Kan du se det her? Det er ved 2,55. Jelle! Er det 10 stadion?
Det er, hvad hedder det nu? Ja, så skal du bare. Jeg klipper det ud. Vi kommer til at svensk. Farvel! Ej, seriøst. Det var virkelig ikke så længe, så smadrede jeg det der. Er det en tilbud? Stemningsrapport. Jeg går sgu lige herover. Det er pissegodt, det der. Kom så, Jenne. Skal vi have en stemningsrapport? Der er sket det, at Schøttler har ud over altanen. Jens er blevet fuld. Søn han har ud over altanen. Han ligger dernede et eller andet sted. Jeg er meget ked af det. Jeg er rigtig såret. Fanden fik dyr. Så Jens, hvor fuld er du lige nu? Sjældent han råbte. Han hoppede ud og råbte Sjældent. Og så det bare. Og så var han bare død. Så var der bare kærlighed. Der var blod, og der var alt muligt lort nede på gaden. Der var virkelig shit lort på gaden. Fuck så. Begravelsen, det er... På onsdag. Det er næste weekend. På onsdag næste uge. På onsdag, når vi kommer hjem. Gå hjem. Tag mig med i flyet. Flydsbagage. Skala på 1 til 10, ikke? Hvor fuld jeg er. 1. Joke. Med 100 nuller på, eller sådan noget. Er det godt at være ret? Fucking lækkert, man. Vi laver mega mange damer, ikke Jens? Nej, Vi vælter os i damer. vi vil ødelægge det hele. Ja, Uffe. Vi vil ødelægge det hele. Uffe tager faktisk alle damerne. Vi vil tage alle damer. Ja. Han tror det i hvert fald. Sådan det er jo. Kom med fra. Vores fine udsigt ud over byen. Jens, nu er det blevet en tid til. Du skal sige farvel til stemningsrapporten. Kan I have det godt, folk? Jeg må melde ud nu. Jeg kan ikke mere. Vi ses igen i morgen. Vi ses igen i morgen. Den står på ølbowling fra kl. 12. Og drukspil nede i baren. Med masser af sprut. Det bliver pissegodt. Ha' det godt.